Er det ikke det første år, hele år? Du har ikke fokus. Overhovedet ikke. Jo, 85. Ja. Det tror jeg også, der. 85. Ja. Hvad hedder tv til? Sådan her. Og det er gange 100. 1000. Og du fik røg i en lunge også. Ubehageligt. Det er ubehageligt. Ja. Hvad er sejt? Du skal ikke se Det sidder det. fint. Ja, det gør jeg fandme godt nok. Da. Det er underligt. De gamle. Hold da kæft, de Og gamle. gange 10. Du skulle lige have hørt det selv fortælle. Du skulle lige høre det selv lige før. Nej. Det passer ikke. Gange 10. Ja. Det er ikke Gange engang 10. Eller gange 9. Ej, er det ikke løgn? Er det ikke løgn? Det er løgn. Det er Nej, løgn. det er ikke løgn. Nej, det er nemlig ikke Det er løgn. overhovedet ikke løgn. Hold. Ej, sådan han oplever det. Og sådan han siger i morgen. Så kan jeg sige, Ja. altså, endnu med det. Det var ikke det der Helle, hun sagde. Nej, det var ingenting der. Det var ingenting. Det er voldsomt. Du skulle sgu da ikke have haft lukket de løgn i 10 sekunder. Det skulle du ikke. Ej, ja, stop de der propper ind i øret. Det er hvad med, jeg kan ikke stoppe den længere ind. Foran min desk. Så vender den, så starter bare. Du har svinet ham til mig. Og ud igen. Ej, det er så voldsomt. Det bliver sjovt i morgen. Det er så voldsomt. Jamen, jeg tror aldrig, jeg har blevet noget af verden. Jeg snakker sgu da ikke. Prøv lige at styre lidt. Jeg snakker sgu da ikke. Nej, det gør det. Det var fandme der bare fra de der propper ind i øret. Jeg må Ja, sige, ja. da vi gik ud på toilettet, så stod PLSV, det stod simpelthen med vakuum. Det stod simpelthen bare. Ja, du sidder og griner. Ja, det Det gør er jeg. fandme ikke sjovt, det er ikke. Nej, det er det ikke. Nej. Det er bestemt ikke Og du sjovt. har smidt øreboller. Så fik jeg bare sådan en ordentlig Men dask rigtig har vi med en Pernille. håndklæde. Jeg har to væk. Og så vendte han sig rundt. Ej, så er det bare sådan her. Så tænkte jeg, så kan jeg sgu da lige lukke øjnene i hvert fald i 2. Måske en halv time. Så begyndte det bare. Så ligger han om og ryggen igen. Ja, det er simpelthen voldsomt. Du tror simpelthen ja, du tror ikke, det kan være så voldsomt. Det er voldsomt. Det er voldsomt, så. Ja. Jamen, det er ikke behageligt. Du havde ikke godt at lige få den lille nap, du fik der. Det var nødvendigt. Vi skal gå en nat. Power naps. Ja, og så skal jeg sove sammen med hele nat. Så bliver jeg nødt til at have en lille pævenat. Pævenat. I løbet af dagen. Vi er så klar, det ikke nat. Det gør jeg ikke. Nej, det gør det godt nok ikke. Vi optager ham i nat.